Vi står her efter en lille tur på tur på 135 km i det spanske terræn ved Mallorca. En tur ned på Rwanda, ud til Palma, få en lille kop kaffe, og så tilbage over Orienten. Og nu er vi så kommet tilbage på hotellet, hvor vi står i poolen, og det er koldt. Det er meget koldt. Og det er omkring 3-4 grader. Og ja, som man kan se nedenunder, så jeg har lidt gåsehud på. Ikke på tissemanden, men på benene. Og grunden til, at vi står her, det er simpelthen, fordi det giver en bedre restitution. Fordi når musklerne arbejder, så springer vi nogle af de her små kapillære rør. Og når vi så kommer ned i det kolde vand, jamen, så trækker musklerne sig sammen for at holde på varmen. Og så mindsker vi, at blodårene, at der kommer for meget blod. Og det gør, at det øger restitutionen, så vi kan være klar til en ordentlig dængertur i morgen. Så nu har vi stået her i godt 2,5 minutter, og det er egentlig det, der er det værste. Så begynder det egentlig at gå derhen af, hvor vi ikke rigtig kan mærke benene mere. Men vi har 7,5 minutter tilbage, så lidt varmt tøj på og lige lidt at spise, inden at vi skal op igen og have et godt varmt bad og ligge lidt på sofaen. Hej, jeg står også i vandet. Står på Aquarius. Ved ikke hvorfor. Det er ikke cola. Det var en fejl. Men jeg står også her og fryser. Sammen med Lausen. Hvorfor? Ja, yeah. Vi skør. Ja, som I kan se, så er tiden ved at være godt dernede af nu, og ja, godt 2 minutter tilbage. Og nu begynder det at blive rigtig koldt, sådan over det hele, og man står sådan lidt og fryser lidt, fordi nu er hele kroppen sådan lidt begyndt at blive kølet ned, men nu begynder det at være deroppe af, og det hjælper, så det bliver godt, når det er overstået. Jamen, nyd den fine udsigt. Jeg står godt nok desværre med ryggen til, det er nok lidt en fejl, men benene er frosset fast, så tak for denne gang.